PGU blev stiftet i 1926 og har lige siden været en forening i bevægelse, ligesom der står oppe på banneret. Og man har været i bevægelse på rigtig mange måder, fordi man har udviklet sit koncept i takt med tiden. Eftertiden har vist, at det var en rigtig og klog beslutning, man tog, da man stiftede foreningen for de mange år siden. Mange unge mennesker i alle aldre, lige fra børn til seniorer, har gennem alle årene haft en indholdsrig fritidsbeskæftigelse her i foreningen. Både i forhold til de forskellige aktiviteter, foreningen gennem årene har stået for, og også det, som man står for i dag. Men jo også i forhold til det sociale. Her tænker jeg på det enestående kammeratskab, man møder i en forening, noget som jeg også ved har høj prioritet her i PGU. Som historieinteresseret forsøger jeg sommetider at sætte lokale begivenheder i perspektiv med andre nationale og internationale begivenheder. Så hvad skete der egentlig i 1926 ud over stiftelsen af PGU? Jo, Christian X var konge, Madsen Mygdal tog over som statsminister efter Stauning, Dirch Passer blev født, Alan Greenspan, den amerikanske nationalbankdirektør, blev født, fjernsynet som opfindelse blev præsenteret, pressens radioavis udsendes første gang, og det 20. Tour de France blev kørt i 1926. Men vigtigst af alt var naturligvis stiftelsen af PGU. Et gammelt ordsprog siger, fremtiden kommer af sig selv, det gør fremskridtet ikke. Fremskridtet kræver nemlig en indsats. Paratheden til at gøre en indsats, og hermed være med til at gøre en forskel, såvel lokalt som for fællesskabet i Jammerbugt Kommune, har faktisk været enestående i den opbygningsfase, vi har været igennem. Netop de mange positive resultater, som vi har opnået i vores kommunes korte levetid, er jo kun kommet, fordi fællesskabets store grundregel, det fælles træk på den samme hammel, har været kendetegnende for den indsats, der er ydet. Så den virketrang og virkelyst og det engagement, der præger vores foreningsliv, vores lokalsamfund, erhvervsliv, enkeltpersoner, kommunale ansatte og kommunalbestyrelsen, har givet mange flotte resultater og vil give mange flotte resultater. Store og små imellem hinanden, men alle sammen resultater, vi kan være stolte af. Og jo, det er igen kommet på mode at være stolt. Selvfølgelig kan meget blive bedre. Det gælder selvfølgelig også i Jammerbugten, og det gælder selvfølgelig også i vores kommune. Men hvorfor egentlig ikke glæde os over det, vi er, det vi kan, det vi vil, og ikke mindst det vi gør? For det er nemlig ikke så ringe da. Og nemlig på den måde, at Jammerbugt Kommune blev en kommune i sikker drift med blik for fremtiden, og egentlig også på samme måde, at PGU blev en forening i sikker drift med blik for fremtiden, fordi så mange har ønsket det, og fordi så mange har villet det, og fordi de gamle ordsprog om, at viljen til at ville giver evnen til at kunne, også har virket i den her forening. Afslutningsvis vil jeg ønske lokalsamfundet tillykke med, at de har så aktiv en forening, en altfavnende forening, som PGU også er. Tillykke til alle de aktive og lederne i PGU. Og sidst men ikke mindst naturligvis et stort tillykke til bestyrelsen med Inger Christensen i spidsen. Tak for jeres indsats, for jeres forening. Ja, man kan sige tillykke til alle aktive med, at der til syneladende er meget mere liv i PGU end i en normal 85-årig. God vind fremover. Tak for ordet. Tillykke. Tak til Mogens Vade. Overlader vi underholdningen til Gård Pilard.
De kan selv byde hinanden velkommen derovre, Karin, ikke også? Hold af jeres, værsgo. Efter de 2 garder havde forladt hallen, var det PGU's gymnaster, der kom på gulvet for at vise, hvad gymnastikken indeholder i 2011. Så her kommer en gymnastikkavalkade med PGU Junior Springmix, PGU Piger Ynglinge, PGU Piger Senior og PGU Springerne. Alt sammen under ledelse af deres instruktører. Pernille Gregersen, Ane Overgaard, Christina Boesen, Karin Christensen, Lisa Buer, Thomas Helbo, Jesper Jacobsen og Christian Høj Christensen. Let's get it poppin', shorty, you can switch position.